Hej derude, og velkommen til endnu en afsnit her med 10 åbningen af kasser i CSGO, sammen med Foxy og Fisken igen. Hvorfor giver den her? What up, dogs? What up, man? Som sagt, jeg streamer selv ikke Future Team, vi sidder midt i den og optager. Og i dag, der åbner vi kun Huntsman, dem har vi lige præcis 10 af, og så bliver det så Phoenix og Esport Key næste gang. Så lad os bare komme i gang med at åbne den første her. Yes. Og kodeordet, det er jo... Du kommer lige i myen! Så, nu kommer kniven, jeg kan mærke det. Det er en håndsmænding. Er I klar? Får du den? Er det det? Er det den? Fuck, den er lort. Hvad fuck er det for noget lort? Det er fedt. Den er fuldstændig smadret jo. Det er jo en fucking C-set. Og så tænker man, okay, den er blå. Kan det så i det mindste ikke være Fetch Renew? Og så er det bare sådan en, der er totalt ridset op i væggen, og sådan... Jeg skal ud i krig med, at jeg ridser den lige inden. Ham der, han er jo fucking ridset den op i væggen, det må man tydeligt se. Fuck, hvor er det dumt. Fuck, man. Jeg tager en hurtig en ny, fordi jeg ved bare, at det er unlucky. Det er unlucky, fucker. Kom nu. Kom nu. Yeah. Det er bedre end blå. Bedre end blå. Det er super nice. Jeg har haft den der nogle gange. Den er fin nok. Man kan også se, at den lige har ridset lidt op i væggen dernede på den. Det er okay. Det er bedre end blå, så det er vigtigt. Godt så. Vi tager en mere. Og når jeg kodede sidste gang, det var... Og så kommer kniven. Så kommer kniven. Kniven kommer. Åh... Det hjælper fem, men nu fik jeg... Okay, det gør det ikke. GG. Jeg troede lige, jeg fik den af bisen, så kørte jeg bare langsomt over. Nej, det gør du ikke alligevel. Og så fik jeg fucking P2000, men... Det var vel. Hvor er det flabet, det der, men... Nej, det gør du ikke... Det kører du ikke alligevel, det troede lige bare at se, så ruller den bare over, men fuck det gik. Nå, vi åbner den næste. Og Foxy. Mm. It's Tefu. Det hjælper ikke en skid at sige, at du skulle holde en kæft. GG, nu har vi kun 6 tilbage, okay. Der kommer det ind, Bjørn. Okay, vi skal finde nyt, det der kok, det virker ikke mere. Vi skal finde nyt. Hvad er gode? Det kommer om Bjørn. Hej, du mumi. Hej, du mumi. Mumi. Hjælp mig. Fuck, det er flabet, det pis der. Så kører den bare forbi en skar, stille og roligt. Så kører den lige forbi en stat track, lille. Og så siger den lige over til en blå og siger, du må få den her, må du. Tak. Du må få din her, må du. Fucking trolls. Jo. Fuck, hvor er det ikke. Ej, okay. Nu råber vi koder. Skinke! Skinke! Og det kommer fra Paylord. Skinke! Det virker ikke noget, Paylord, din snyder, man. Okay, gutter. Det her er det gode ord. Nu skal I fandme passe på derude, fordi... Elsker mig, mumi! Pis! Fucking P2000, hvad fanden skal der ske, for de troller mig for hårdt det her fucking Volvo, mand. Volvo. Okay, er det den ude til venstre, eller den ude til højre, ja. Eller den i midten? Jeg forventer et svar. I midten. Hvad siger du? Ja, der er tre kasser tilbage. Er det den ude til venstre, eller højre i midten? Altså, mit umiddelige svar, det vil jo være at tage nummer to, fordi det er jo det der midten og midten, det er jo hverken godt eller dårligt. Men jeg har jo... Det er også at tage etteren, fordi den kommer først i rækken, og man ved jo, først er godt. Det er altid godt at komme på førstepladsen, men tredjepladsen har jo også en trøstepræmie. Og det kunne dermed være en kniv, fordi du alligevel ikke kom først. Så jeg vil derfor vil jeg sige to til der, der er mest helt. Så tag to, og så råber vi alle sammen i kor. Mumi, er I klar? Tre. To. En. Ikke med mumi! Mumi! Fuck! Hvor de troller mig! Så kan fucking forbi Lilla! Fuck, mit lort, mand. Det hjælper ikke en skid i midten, men fucking fysiker og nørd. Fuck af. Jamen, så må du tage den til højre. Den til højre? Okay. Tag den i midten igen. Ej, så gik den for... så viste den lige en vulkan. Den kan du have fået. Ja, fedt, at du lige gider vise mig, hvad jeg kunne have fået. Men jeg fik mindst den Lilla, så det er okay. Det er okay. Fuck, hvor er det flæbet af dem. Nu har vi én tilbage. Okay. Okay. Vi bliver nødt til at finde det. Det er den sidste, det her. Det skal være kniven. Og nu er min lillebror trade. Hvor fuck vil du din fucking troll? Hvad vil du?
Jeg ved ikke så meget. Altså. Men vi giver skin, eller hvad? Hvad skal jeg bruge det lort til? Nu tænker jeg bare, du åbner. Fucking lortlige bror. Jeg ved, han siger efter Simon, så siger han bare, jeg skal have den igen. Fucking i. Nå, vi åbner den sidste. Tak fordi du lige ødelagde det hele, Rasmus. Tak. Tak for det. Jeg er ikke glad for det, det vil jeg bare lige sige. Nu er det min sidste. Ej, jeg troede bare. Tak. Kom nu. Hvad er koder? Fuck, vi skal finde det. Det er den sidste for helvede. Hvad kan koder være? Noget, vi ikke har sagt længe. Ja, og det er AK-47 Vulcan, og det er en M4A4 Desert Strike, vi gerne vil have. Eller så er det en kniv. Kom nu. Eller endnu et lilla, eller lyserød. Nej, det skal bare være det, jeg sagde. Fuck det. Du også gerne have et lyserød. Nej, jeg skal have det. Vulcan. Jeg vil gerne have et lyserød. Hold kæft, det er dig, hvad det. Jeg skal ikke have det. Tag nu bare en USPS. Okay. Ikke. Du må bare tage det, du får. Og det bliver USB. Hvad bliver jeg sige det? Fuck, skal jeg sige? Lort med kabel. Min køk, den er så hup! Fuck, hvor er det provokerende. Steam, det hader mig. Det skal altid lande nu mellem to lille, og så lige sige, ja, yeah, vi kører næsten lige over. Nej, det gør vi ikke. Og så får jeg bare en blå. Altså, hvad skal der ske? Nå, ej, skal vi se på, hvad vi fik. Igen. Ja, det er så provokerende. Vi fik tre lille, så det er okay. Men det var alt for mange blå. Altså, vi skulle have haft noget andet. Men vi er ved at være op på flere lille, så vi kan lave contracts snart. Så det er fint nok. Vi fik også lige doneret en af min lillebror her. Det vil sige, at vi har faktisk ikke fået den her. Vi fik faktisk kun to lille. Fuck noget lort. Nå. Men lad os se i næste afsnit, om vi ikke får noget bedre. Der har vi i hvert fald nogle andre kasser. Flere muligheder. Yes. Så vi ses i næste afsnit. Ses! Hej.